Hej jo alle sammen, og velkommen til Miku Monogatari Yumi. Ja, jeg tror jeg sagde det rigtigt. Ja, men sidste afsnit, der var vi i den her side af bogen her, og nu er vi så kommet hen til den anden side af bogen. Det passer jo meget godt. Nu er det jo jul, og det lyder som om det er sådan noget julemusik, kommer til sådan noget sne og sådan lidt. Det er jo perfekt tid at uploade det her lige midt i julen. Ikke så meget at sige, tror jeg mere. Lad os gå herind. Load in. Det her, det er jo ikke jul. Nå. Look her, hvad fanden lever her? Den fugl der, trollfuglen. Gå væk! jeg kan godt lide musikken. Meget sjovt. Fisk? Hvad fanden lever de i luften? Nå. De burde være nede i vandet i stedet for. Liv. Jeg har et specielt lille tricks her. Okay. Hvad sker der, hvis jeg parerer med den her? Hvad sker der så? Okay. Den parerer virkelig. Au, nej, what the fuck? Hvad fanden skete der lige der? No. Hvad er det her? Det må du undskylde, Miku. Lad os tage den om igen. Hvad hedder de nu? Nå, okay, lige meget. Yay, det kører i en porfuto, eller noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er i hvert fald et tog. Så vidt jeg kan se. Eller noget. Nå. Jeg har de der specielle tricks der. Det er lidt nemmere nogle gange. Look her, hvad fanden lever her? Som jeg siger... Nej! What the fuck, man? Nej! Jeg var lige hen ved målet. What the fuck? det må jeg undskylde. Okay, nu prøver vi igen. Nu skal jeg komme i mål. Tag lige den her speciel her. Nej! Gå væk. Svært burde det heller ikke bare være, tror jeg. Bare smadre dem alle sammen. Væk. Liv. Yes. Det, den her land. Hvad er det for et land? Og jo, der er jo sne på... på jorden der. Jeg tror, vi skal hen til en eller anden sted. Lad os hoppe derind. Hej, hej, fugl. What the hell? Jeg kunne miste livet stadigvæk. What the hell? Nå. Mere? Okay. Holy shit. Det lyder som, det her det kommer til at være lidt vildt, siden musikken er her. Wow, what the fuck? Jeg vil lige have den der. Nej, ikke igen. No. Hvordan kommer der ild ud af Miku? Hvad det andet? Nå. Lad os prøve igen. Nu kan jeg. Gå væk. Jeg vil lige have den der specielle tricks der. Nej, jeg vil have den der. Jeg vil have den der. Yay. Jeg må ellers passe på her. Okay, jeg må ikke falde ned. Fuck. Spillet er faktisk blevet rimelig svært. Ellers så er det bare mig, der er en noob. Gå væk med jer. Giv mig nogle af de der specielle tricks. Oh shit. Der.
nej, nej! Oh my goodness! Oh fuck, man. Oh shit, det bliver svært. Wow. Jeg må lige holde mig lidt, til her, tror jeg. Wow. Holy shit. Oh shit! Jeg er bange for, at jeg ryger af her. Oh fuck. Det er faktisk meget sjovt. Væk med dig, fu. Og jeg havde de der, de blokerer min vej. Oh my god, langt ned. Ah. Oh fuck, nej! Oh fuck. Nej! Oh. Jeg vil ikke dø igen. Jeg er død rimelig mange gange. Ah. Oh, what? Åh, oh, nej! Åh, oh, ja okay, tak. Åh. Oh. Nej, Luca, hvad fanden er du her? Du med... Der er flere af dem der, okay. Wow. Nej. Okay, hvornår? Åh oh, ja, ja, yes, yes. Åh. Oh. Fuck yeah. Wow. Hvad skal jeg tage, den der hjerte? Nej, der, ja. Nå. Yay! Pyv! Det var faktisk rimelig svært. Det bliver endnu sværere sikkert. Ja, yeah, lad os tage den her bane her. Jeg kommer altid til at trykke på den forkerte knap. Oh ja. Yeah. Jo, nu er det ved at sne. Hvad er det for nogle bobler? Ja. De der frøer der, hvad laver de der? Og det er en stor boble. Huh. Er jeg fiskeland eller noget andet? Jeg ved det ikke. Bogland? I don't know. Der er masser af bøger i hvert fald. Jeg tror man kommer forskellige steder. Sådan der. Jeg ved ikke hvor jeg går hen, så jeg ikke lige, vil ikke lige hoppe. Åh, oh, okay. Nej, åh, oh, fuck. Jeg gider ikke, fuck den. Jo, jeg har engang behov for den faktisk. Hua! Paul, yay. Jeg ved ikke, men måske i næste afsnit, der tænker jeg måske at prøve nogle af de andre figurer. Nu har jeg prøvet Miko rimelig meget. Åh, oh, kan man have en kat? Nå! No. Holy shit. Masser af katte. lidt dyreblæret i, men... Det er lige meget. Oh, no. Oh, jeg troede lige... Jeg skulle lige falde ned. Der er noget der. Når de siger den der... Lyd. Det kommer jeg til at tænke på Adventure Time, faktisk. Den der lille pingvin der. Mæv. Attack cat. Ah, sådan der. De kan spise nogle fugle. Eller, hvad siger jeg overhovedet? Ah. Oh shit! Jeg gider bare ikke at falde ned igen. No! Oh. Der er et boble der. Okay. Åh, oh, så er jeg kommet til banen. Okay, hvad sker der? Oh, høj. Der er ikke nogen andre muligheder. Okay, der. Oh yeah! Okay. Ja, yeah, okay, jeg tager en bane mere, og så tror jeg slutter for denne gang, denne afsnit her. Så... Og hvad er det, der følger efter mig? En eller anden bamse eller noget? Jeg ved det ikke. Nå, okay. Lad os... Åh, den hjælper mig! Yay! Tusind tak! Eller noget.
Ah, nu kan jeg. Gå væk. En eller anden grund. Er det... Åh ja. Yay, der er flere medhjælper. Jeg ved ikke, hvorfor de skulle hjælpe mig, men... jeg må bare gøre noget godt. Eller noget. Og der er en til. En eller anden... Er det en kok? Følg mig i kok. Det ligner en mus. Nå, okay. Det er lidt svært, men skærmen er lidt rimelig lille, når jeg spiller den her. Så det er lidt svært at se nogle gange. En kylling, kan den? Yay, en kylling kan også join os. Yay, tak. Det er alle mine venner, det her. Ikke frøen, men de her. Hvordan går det, alle sammen? Yay, følg efter mig. Au. Den der porter, den skal dø, sådan der. Åh, shit. Dig, motherfucker. Oh shit. Der er godt nok mange fugle her. Det er godt, jeg har den specielle tricks her. Holy shit. Væk med jer, fugle. Awesome. Kan jeg? Ah. No. Jeg vil gerne have fat i alle de kasser der. Nå. Yay. Men ja. Yeah. Ikke så meget at sige, tror jeg mere. subscribe og like, hvis du kunne lide det her. Og ja. Tusind tak for at du så den her video her. Vi ses til næste video. Hey.